Hello, hi, hallo. Jetzt ist es November. Nur die November. November is here and this time it is so close to Christmas. So I would like to inspire you to make something very special for Christmas in your bookcase. Jeg vil gerne prøve at vise jer noget helt specielt, fordi nu er vi jo alle sammen begyndt at tænke lidt på jul. Og I skal sikkert dække nogle fine julebord. Eller måske har I et sted, der trænger til sådan et glimt af rødt og grønt og lidt lys. Så den her gang, der har vi brugt en lyskæde. Fundet et helt enkelt glas. Og så faktisk begynder vi buketten nedefra. Diesmal har vi så kleine lichterketten verwendet. Und damit angefangen, die gut zusammenkreuzen in ein Zylinderglas. Es braucht nicht so hier auszusehen, aber irgendwie klar muss es sein. Und die Blumen steckt man denn rein, gern so vielleicht ein bisschen einfach. Bemerk hier, wie flexibel die sind. Prøv at se, hvor fleksible de her stilke er. Og det er fordi, at vi har brugt aluminiumstråd til at vikle om. Og det gør jo, at vi kan sætte de her blomster næsten som vi vil. Vi har en aludraht verwendet for stil. Und das macht aus, dass man die setzen können, wie man will. Und ich habe diesmal zwei verschiedene Sträuße gemacht mit die gleiche Idee. Also ich habe zwei verschiedene Buketten den her Gang, aber mit der gleichen Idee. This time I have shown you two different bouquets, but it is with the same idea. Here we have shown how you can put the flowers together. Here you can glue them together and make a long one. Maybe you have a very thin glass, so you only want one flower in there and then a lot of small lights. It can be great to use for table decoration as well. Det kan være så flot at bruge til borddekoration også. Også måske noget, man skal kan have lavet i god tid. Så december er man fri for at tænke på det. Så jeg synes, det kan være en rigtig fin ting at lave til borddekoration. Så derfor har vi også vist, hvordan man kan bruge sådan en blomst og sætte ned sammen med en serviet på jul. Jeg har taget nogle billeder, der lige kommer ind. Als Tischdeko ist das ja auch so gut geeignet, weil man kann das gut voraus machen und man kann dann auch kleine Dekorationen für jede machen. Und das zeigen wir hier ein paar Bilder. Das Material dafür ist sehr einfach, det er meget, meget nemt med materialet. Fordi der passer den her pakning. I skal bare huske at købe aluminiumstråd til. Es ist sehr einfach mit das Material, weil das passt hier für 20 in diese Größe. Nur müsst ihr dies her verwenden anstelle die Holzstiele. Und wie man das macht, da haben wir auch ein kleines Video. Ein Hinweis könnt ihr sehen bei der i hier oben auf der Video und die Instruktion ist ganz deutlich erklärt in dieses Heft. Thank you.
So, also kom i gang og mag was ganz tolles. Altså, der er slet ikke noget at vente på. Lav en skøn novemberbuket. Make yourself a beautiful November bouquet. And I will see you again in December. Ich sehe you wieder in December. Og jeg glæder mig til at se jer igen i december med den sidste buket i året.